Ja, goddag og velkommen til mit tv-køkken. Amatør-tv-køkken må jeg kalde det. Fordi jeg er ikke så god til at lave videoer, så I må tage det som det kommer. Men det startede med, efter utallige opfordringer, at jeg er blevet bedt om at vise, hvordan jeg får mine store mængder grøntsager hver dag. Som jeg mener ikke er store, men der er faktisk nogen, der ikke tror på, at jeg får den her mængde hver dag. Så jeg vil gå i gang med at vise, hvordan jeg laver min kakao-grøntsags smoothie. Jeg starter med en gulerod her, og så tænder vi lige for vægten, så vi kan se, hvor mange gram. Så har vi en rødbede. Så har vi en portion broccoli. Og en stilk bladselleri. Så har vi en avocado. Og nu er jeg så glad for de her grønne grøntsager, så vi skal have lidt bønner. Og vi skal have lidt spinat. Og vi har lidt grønkål. Og så har vi lidt ærter. Dem hælder jeg lige i med det samme, fordi det er lidt besværligt bagefter. Og så er vi faktisk oppe på 462 gram nu. Og jeg ved ikke om Sundhedsstyrelsen de anbefaler det ene eller det andet, men det er jo de her 500-600 gram frugt og grønt hver dag. Så her er 462 gram grøntsager alene. Så jeg vil så småt starte her. Bladselleri, så har vi gulerødden. Og rødbeden. Grønkål. Og spinat. Og broccolien. Og bønner. Og så har vi avocadoen, og der skal man så lige huske at have den her sten op. Det her blander han ikke lige så godt af. Så kommer vi til, jeg vil gerne have nogle solsikkekerner i også, så der kommer lidt lille drys i af dem. Og så har vi nogle græskarkerner. Og så hvis vi skal søde det en lille smule, så har vi nogle mandler her. Og nogle gange så putter jeg også en lille smule svisker i. Og er der nogen der er lidt til den søde tand, så kan man drysse med lidt rosiner. Det behøver man jo ikke gøre hver gang. Og så er der nogen der er lidt bekymret for, om man nu får proteiner nok. Og der er jo forskellige slags proteiner man kan købe på de, og jeg varierer lidt mellem risprotein, og i dag der har jeg så valgt at bruge hampprotein, og jeg må allerede nu berolige med, at det er ikke det som nogen tror, men det her det er udelukkende proteindelen, så det er ikke noget man bliver ekstra i godt humør af her. Og så er der nogen der ikke kan lide smagen af de her grøntsager, så for at lægge en dæmper på det, så har vi jo den her kakao. Så der skal vi lige have en spiseskefuld i.
Og så skal vi have lidt af det sunde fedt. Og der har jeg valgt hørfrøolie. Og der på det er også en god spiseskefuld i. Og en lille snaps æblecidereddike. Og så mangler vi til sidst væsken. Og der har jeg valgt at bruge en lille slat mælkesyret gulerodssaft. Og så har jeg mælkesyregæret rødbedesaft. Og til sidst så har jeg, nu er jeg jo modstander af mælk, og jeg mener ikke at komælk hører hjemme i nogen menneskekrop. Så jeg bruger enten risdrik, havredrik, mandeldrik eller mandeldrik. Man kan købe så mange, den har jeg vist nævnt. Man kan købe så mange. I dag der har jeg valgt at bruge risdrik, og som I kan se, så er den her fra Tyskland, og den skulle være bio og økologisk, og jeg ved ikke hvad. Men grunden til at vi køber den dernede, det er jo lidt billigere dernede. Og når vi køber så stort ind som vi gør, så kan vi spare 400-600 kroner, og det er jo også værd at tage med. Så mangler vi bare at få sat maskinen i gang. Og hvis I synes det bliver for tyk, så kan man jo altid have lidt i. Og for I blandet sådan, så det bliver alt for tyk, så kan man jo altid have lidt vand i også. Og jeg kom i tanke om, at jeg har glemt, jeg plejer også at putte lidt persille i. Det kom der. Ja, så skulle den være færdig og klar til servering. Inden jeg serverer den, så vil jeg lige vise, at nu er der selvfølgelig mange ting i her. Og der er nogen, der siger, det er bøvlet, og ja. Men jeg har i min fryser, der har jeg en kurv, hvor der udelukkende er de ting i, jeg bruger til den her grøntsagssmoothie. Ja, det var så det. Nemt, hurtigt, lækkert og sundt. Og så skal vi se tiden her. Der er gået 10 minutter, og som i enhver anden tv-køkken, der har jeg snydt lidt ved at have nogle ting parat. Men 10 minutter til en kvarter med rengøring bagefter, så er vi ved at være der. Så jeg siger tak for den her gang. Jeg håber, du kunne bruge til sådan noget. Hej hej.